sådan de her forladte vintermorgener. Der kan man, jo sådan få lov at gå ud i den der helt nye sne. Og ligesom bare efterlade sin helt egen spor. Og kun ligesom kigge tilbage, og så primært bare se sin egen spor. Det kan alligevel et eller andet. Og selvom at det er svært rigtigt at fange, sådan hvor meget det snærer. Men lige sådan oppe i lampens skær, der lykkes det alligevel. Man sådan går rundt og ser på alt sneen og lyset og morgenen og hvordan den ligesom udspiller sig. Så er det ligesom om, at så glemmer man ligesom sådan, hvordan turen derhen var. Og hvor snefyldt og koldt det ligesom sådan kan være. Men jeg synes også, at hvis man giver sig selv tid til sådan at se de ting om morgenen, efter sådan en lang, kold tur, så er det ligesom om, at det betyder heller ikke helt lige så meget, at det så har været sådan en led, sådan regnfuld, snefyldt tur. Det er bare ligesom et minde af en fjern drøm.